Det kunne jeg overhovedet ikke. Og tager du? Har lige optaget mit skridt? Du løb lige ind i den. Du synes bare, den er fed. Vi deler hvad? Nej, vi faktisk gerne se. Og jeg vil godt have det af. Og nu er jeg noget godt med det op her. Bund! Vil de finde kan? Yes, den er så god. Sarah, hardcore! Kassara, kassara, kassara. Hardcore rocker Sarah. Du skal gå længere ind. Så drejer. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Løb afsted. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, hurtigere, 18, 19, 20! Kom så ud af den skov! Kom nu ud af skoven! Kom nu væk fra den skov! Og så bare løb tilbage. Ja, den er ikke tom. Så træk resten her. Forstår I vej? Kan jeg ikke. Så er det Nana! Op og stå! Du må ikke drunk til you. Ja. Hvad tid lukker spar?